Morgen. Ja, vi starter jo så i mode, så hvis jeg skal prøve at demonstrere noget med navigationen, så er jeg jo så nødt til at starte bilen, for ellers så har vi jo selvfølgelig ikke strøm. Ja, og så se hvad der sker. Kom så. Godt. Så er vi jo klar. Radio DR1. Det forstod jeg ikke. Det forstod jeg ikke. Tryk her for at få hjælp. Stemmestyring understøttes ikke i dansk. Nej. Naviger til Aalborg. Naviger til Aalborg. Fantastisk. Yes. Naviger til Kong Georgsvej, Aalborg. Det forstod jeg ikke. Nej. Naviger til Kong Georgsvej, Aalborg. Naviger til Kong Georgsvej, Aalborg. Fantastisk. Naviger til Sæby. Naviger til Sæbyvej, Aalborg. Annullér nej, du skulle til Sæby. Naviger til Søndergade, Sæby. Det forstod jeg ikke. Tryk for at få hjælp. Nej, stemmestyring understøttes ikke i Danmark. Naviger til Skagen. Hvilken lokation mente du? Ja, så kommer der jo et valg imellem Aarhus og Randers, men lad os så prøve at sige, at det ligger i Aarhus, og så lytter vi godt efter. Dina Strof T. Jumeas jeg kan selv af en ny time. Hvilken lokation mente Naviger til Bilka, Aalborg. Dina på Strof T. Jumeas jeg kan selv af en ny time. Hvilken lokation mente du? Dina på Strof T. Jumeas jeg kan selv af en ny time. Hvilken lokation mente du? Hvordan er vejret i Støvring? Jeg fandt 5 resultater. Den første er Støvring. Hvordan er vejret i Aalborg? Til wetter is sept el sand cloudy i Aalborg. Hvordan er vejret i Støvring? Til wetter is sept el sand cloudy nær Støvring Bagenrubi. Naviger til Gigantium i Aalborg. Hvilken lokation mente du? Dina på Strof T. Jumeas jeg kan selv af en ny time. Hvilken lokation mente du? Naviger til Søndergade i Sæby. Det forstod jeg ikke. Radio DR1. Det forstod jeg ikke. Radio DR2. Radio DR1. Det forstod jeg ikke. Radio DR3. Det forstod jeg ikke.
Radio DR4. Naviger til Birtesvej i Sæby. Det forstod jeg ikke. Nej, der er stort set ikke rigtig noget, du forstår. Men det er jo klart, når stemmestyringen ikke understøttes i Danmark. Hej.